Verso el Sam. Wow, pipa. Oh, de tala. Ich bin nur Fortnite, Besser Boys. Ja, voll Steam Camel. Besser Drange, Pia, besser. Hey, hallo? Besser? Ja. Ich bin nicht so bei dir. Oh, fit man, crust. Fuck, man, ich hätte ja überall noch. Ja, ich skal bare, når man har siddet og hørt musik i 30 år, der ikke er kommet reklamer. Og så kommer der reklamer lige der, når man sætter sig til at streame. Jeg elsker det. Jeg har bare sådan siddet to dage, og bare... Skal jeg gå live, altså... Så valgte jeg at gå live, fordi det blev ikke den rolle live, men det kan være, at vi laver en i aften, senere måske. Skud med skar. Dør. Jeg skal lige... Det er ikke noget, hvis man ikke kan høre, hvordan man klarer musik der.
Vi er fandme skrullagt nu. Sådan der. Ja, okay, ja. Gå en lille smule ned, sådan der. Og så går vi sådan der. Sådan der. Jeg har virkelig lortet loot lige nu. Undtagen sniperen, den er okay. Hvad laver vi? Jeg gik den der vej, vi skal den her vej. Laver jeg, man. Lige døren, mand. Det er pissekundt. Nu bliver jeg sikkert snipet i ansigtet eller sådan. Nej, vi spiller slet. Nej, det var forkert. Hvad er det tydeligt fra, mand? Jeg kan ikke finde dem. Nå, lad os bare lige løbe væk. Det ikke bliver nice. Jeg er syg, jeg bare har hullet af det der. Åh, hvor er de henne? Kokaina, kokaina. Jeg vil have en bøde, kokaina. Kokaina, kokaina. Jeg vil have en bøde, kokaina. Kokaina. Lad være. Lad mig komme op. Sådan der. Der er sgu nogen, der har fejlet her. Der kan der ikke lige være en... noget, jeg kan bruge. Altså... Hvor er man? Og bandage er det eneste, jeg kan bruge. Kokaina. Du er en gøtte. Kokaina. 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 Shit, der er en AR deroppe. Jeg vil lige stå stille en gang. Tak. Jeg må lige lagt det der. Jeg må lige lagt den der skar, der ligger der. Ha! Bitch! Ah, det var en golden skar, man. Luxus. Luxus. Blå pomme. Okay, redd mit liv. Hej allerede! Hej allerede! F***,
For 900, jeg har købt den der for 900 V-Bucks. Køb den der helt gratis. Jeg vil sige, han er god til at spille på spade, vil jeg sige. Tænk mig, han fucking gider at bruge 2000 fucking V-Bucks på ham der, bare for at få de der klamme vink, mand. Men i køben, kokaina. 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 Jeg har godt overvejet at tage den her på, men det ser bare lidt dumt ud. Der er selvfølgelig den her. Fuck, den er grim. Jeg vil hellere have ingenting på. Her, der har jeg lidt huske. Åh, ja, man. Ej, jeg tager den der. Jeg har faktisk virkelig mange skins. Altså, jeg har alle dem her fra Battlefield, ikke? Sjov nok. Jeg synes, det her det er rigtig fedt. De her to, de er de fedeste, så det her. Det her og det her, det her. Hvorfor er der egentlig så meget rum, halløj? Pause. Hvorfor er der egentlig så fucking meget rum, halløj? Der er tre skins for Battle Pass, der er rum. Rum, rum, rum. Der er rum. Der er rum. Ikke rum. Jeg falder egentlig heller ikke det her ski, halløj. Altså. Det ville være meget fedt, hvis der var en med Danmark på, men altså sandsynligheden for, at der er en med Danmark på, den er jo meget lille. Der er en med fucking Tyskland. Eller hvad fanden det der nu er. Det må være Tyskland. Okay, hvor lander vi? Lander vi her, eller skal vi lande? Vi prøver at lande til at tage os. Fuck det højt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har mange, der har båd lige her. Altså, jeg vil sige nok 3% af dem, der har båd der. Det er faktisk alligevel dem, der kommer... Stort sandsynligt er dem, der ikke hopper ud som de første. De er dem, der overlever kortest tid. Jeg fik da bare med rig-kick. Ja, man, bad pump. Let's go, så kører vi. We'll be right back.
Okay, jeg kan ikke holde ud til det her. Fint, rent tøj, jeg har det. Nå, okay, luksus. Så kan man bare sige, jeg er fedt for dig jo. Men bare hold mig udenfor. Ja, altså. Nu bærer jeg rundt på en missile, jeg magter ikke. Jeg synes, det der er lidt bedre. Jeg ved alle sådan ligesom også, hvor jeg er henne. Det er fedt, dejligt, lækkert. Ligesom ham der. Nå, det klarer en fin selv. Jeg er da fint glad, jeg er luksus. Nej, okay. Jeg begyndte at kigge vold meget efter traps. Det er helt sindssygt. Jeg er glad, at jeg har det luksus. Jeg er glad, at jeg har det luksus. Oh my god, der ligger en crush på det herovre. Alle fra min klasse, de begynder bare at sige, du er bare mega dårlig, fordi du bruger crush på. Ja, det er fandme heller ikke altid, at jeg bruger crush på. Hvad der lå heroppe? Det ved jeg ikke. Men der ligger i hvert fald... Nej. Hey. Gør der ikke. Jeg ved i hvert fald der... Ja, okay. Seriously legit, jeg håber ikke, jeg bliver sniper ham, der er derfra. Jeg ved ikke helt, om det var... Åh, for satan. Kæft, den dårlige looter. Nej, hvad, man? Fuck, han havde lidt liv, man. Han havde 75 HP. Fuck mit liv, man. Det var også kun fordi Marie kiggede ved det med mit tastatur. Kun fordi Marie-kysene valgte noget med tastatur. Og på et tidspunkt, hvor han bare stod og ladet, mand. Okay, jeg havde 10 HP. Åh, oh, fuck. Oh my god! Clip it! Alright. Let's remake for Twitch.
Tit rent tøj, jeg har det luksus. Tit rent tøj, jeg har det luksus. Hvorfor kun tit? Burde du for helvede have rent tøj i hverdag, jo? Hvad muligt, hvis du ikke har? Der ligger en fucking kigel dernede. Jeg kan høre, der er flere ind i huset. Nej, min pik. En lang. Fuck. Det er værd. Fuck. Jeg vil ikke høre det. Fuck, nej. Nej, min pik. En lang. Fuck. Det er værd. Fuck. Jeg vil ikke høre det. Det er værd. Fuck. Nej, min pik. Nej, min kiks! Oh my god, what the fuck? Hvorfor skal jeg altid dø i sådan nogle pikhoveder? Fuck, nej. Nej, min kiks! Fuck! Hvorfor skal jeg altid dø i sådan nogle pikhoveder? Fuck, nej! Nej, min kik! Oh my god! Nej, min kik! En lang. Fuck! Det er værd! Fuck! Jeg vil ikke høre det. Ej, det er for grineren, det der. Nej, min kyk! Nej, min kyk! Hvorfor skal jeg altid dø i sådan nogle pikhoveder? Fuck, nej! Nej, min kiks! Nej, min kiks!
Nej, det var det där. Nej, min kik. Okay. Drenge og piger, vi skal videre. Vi skal videre med Fortnite. Jeg skal lige tjekke nogle crests ud her. Jeg tager lige min telefon, for der har jeg sådan en mærkelig smart total mega oversendnings app ting. Og den kan bare gøre alt ting. Det er bare mega smart. Nej, hvor smart. Åben 7 kister i Wellwood. Wellwood. Søg 7 kister i Spring the Hills. Hvor fanden er det henne? Nu kan I også høre det lige om lidt. 2 sekunder. Søg 7 kister i en enkelt kamp. 7 kister i hele kamp? Nej, what the hell? 7 kister? Det er fucking meget. Jeg ved godt, hvor vi skal lande. Så. Min næse klør. Nå. Nej, min kød. Nej, min klik! Nej, min klik! Jeg ved ikke, om jeg gider at lande med igen. Jo. Der er sikkert vold. Mange mennesker. Nå, min kæft. No one too. Jeg får lov til at overleve. Sådan nogle mennesker skulle der være nogle flere af. Den der rammer snart til på towers. No spoiler alert. Hvor løber jeg overhovedet her? Kom nu, blik her. Lige her! Den var lige her. Please. Fucking nej! Fucking no spoiler alert! Hello. Jeg har en medkit. Nej, for helvede, det var ikke den, jeg skulle tage. Nå, rip! Drenge og piger, rip! Nej, min kæks! Nej, min kuk!
som top 10 solo. 3 gange. Nej. Det gider jeg ikke. Skål. Og to steder med rigtig mange gister. Her, her og her. Men her er der rigtig, rigtig, rigtig mange. Hvad er det derude? Det var to. Alle glemte at unmute. Det var to. Tre. Nice. Vi skal lige heroppe. Nu må man passe på den. Hver gang jeg har det her skin på, så tænker jeg på Gex. Gex, du ved, jeg tænker på dig. Hey, lad være med det der. Hey, lad være med det der. Det er meget nice det her, de har opdateret. Fuck et pitfort, du har lavet, mand. Nej, fuck! Fucking pitfall, du har lavet der noget, mand. Mener du legit, han er kommet op her? Legit? Var det ham, der lavede? Hello? Jeg kigger den her. Åh, tag den der i stedet for. Væk den der. Giv mig dem der. Let's go fucking go! Vi skal lige herover. Jeg ved ikke lige helt, hvad det herover var her. Men nej, et eller andet herover. Min mor blev ved med at sige, at jeg skulle gå ind i bad. Væk dem bad! Det er lidt dumt at bygge det der. Fuck det, det var meget sjovt. Fire. Okay, fem. Vi har åbnet fem indtil videre. Seks, syv. Vi mangler to kister. Så der skal lige være to kister et eller andet sted her. Det lyder lækkert.
vi mangler en. Vi kan se, der er en derovre. Hvor skubber den der? Fuck, nice, hvis man kunne bruge det der. Åh, oh, der skulle være sådan noget, hvad fanden det hedder? Sådan noget third person mode. Ikke first person, third person. Fuck, den er allerede åben, man. Mangler en, der har vi klaret det med sådan en crisp. Kan der ikke lige være en oppe i den der rev der? Run for your life. Run for your life. Jeg synes, jeg havde nogle gange. På et tidspunkt var vi to, der så spillet. Mig og min kammerat. Rasmus, hvis du ser mig ud, det håber jeg, du gør. Nej. Så skal du vide, at det var her, jeg døde. Da det var kun os to og to andre tilbage, så skulle vi døde for enden. Min far ringede. Far vil have mig til at gå i bad nu. Så altså, det her det blev en kort stream, det sagde jeg også. Fordi at jeg går lige om lidt. Så ja. Så jeg vil lige få fuld shield igen. Nå. Men ja, dreng, pige. Jeg håber, I vil nyde. Eller, jeg håber, I har nydt min stream. Den har været ikke så lang, men jeg kommer live igen i aften på et tidspunkt, et eller andet tidspunkt. Hvis jeg lige overgår og går live. Det bliver nok først på Twitch, eller det bliver nok på Twitch. Så jeg skal nok smide et link, måske. Ja, jeg ved ikke. Men i hvert fald, jeg kommer i hvert fald nok faktisk igen live på Twitch i aften. Lige efter så, hvorfor ikke? Nogle mennesker, de er bare voldmålige her nu. Det er helt sindssygt. Se, der var en, der kunne have fået en lille spætter her. Hvad var det, der lå hernede? Ah, okay. Se, hvor dårlig han er til at loot, mand. Han er ikke loot. Skidt. Der ligger en skar et eller andet sted her omkring. Holy fucking shit, han er dårlig til at lute sig. Hvad er det her overhovedet, mand? Han er ikke lute til skid, han er bare bygget. Hvad fanden er det her? Hold kæft, det er en kæmpe nu, mand. I ved med, at han er heroppe et eller andet sted. Gør det godt nok lidt dårligt. Okay.
Eller løg, hvis du er deroppe. Nå, det var han ikke. Nå, spilletid. Nu skal vi over til zone. Over til the safe zone. Over til the safe zone. Der er fucking op der. Der er fucking trap der. Jeg har 4 traps, man. Hvad så fuck skal jeg gøre det her, man? Der var en, der ikke virkelig har orket at fucking fucking at tage de der traps der, man. Hvis jeg sker så meget, hvis jeg fucking bliver slagtet på et andet tidspunkt. Jeg sker så meget. Hvis jeg lidt bliver slagtet eller noget. Men det går. Er det mig, der er det? Ej, mand, hun er ved at danse. Spoiler alert! Der er en Chris. Not spoiler, det er det. Ja, tak. Spoiler alert. Det er dobbelt, det der. Oh, damn! That's so nice. Og han kom for mig. Jeg kan ikke engang huske, om der var noget specielt ved sådan en transformer. Sådan. Jeg tænkte, der er en lastbil. 4 biler eller sådan noget. Og så en lygtepæl som stok. Så skal jeg da egentlig sådan flot ned. Åh, damn bitch! Hvis man fjerner det ene ben, så smadrer det bare det hele. Lidt jet. Fanden, det hedder Bermuda-træ, eller ikke Bermuda-træ, hvad the fuck er det, jeg snakker om? Det ved jeg faktisk ikke! Nej, min kiks! Åh, Kramer! Jeg vil gerne have en blå A'er der! Jeg kan fucking ikke finde det, man! Der var bare lige en bil i sådan der. Der er ikke noget. Hvor mange kvinder du har der? Jeg går lige herind, fordi vi har masser til det, Der har vi en liste med nogen. Det er vi bare, vi har. Hvor mange medkits skal vi lige have, mand? Så mange gange skal vi sgu da ikke miste sit liv. Forhåbentlig. Jeg kan bare lægge på bandage, der det kan jeg ikke finde. Det kan det ikke sige, hedder. Åh, mursten! Nu kan vi køre race med fucking indgangsbogen. Let's fucking go! Og lad os løbe. Der er 9 tilbage, mand. Vi kan godt lige vinde den her. Kom nu, vi kan godt lige vinde den her. Bitch, jeg kan bare bygge dem dobbelt, man. Hvad vil du gøre, man? Bare din lille hår, man. Hvad vil du lave, man? Hvad vil du gøre? Vil du prøve på noget? Jeg tror faktisk, jeg ved, hvorfor han løb. Er det bare, han overhovedet løb?
så har der i hvert fald været zonen nu. Godt, det ikke er mig, der gør zonen. Nu kommer jeg overhovedet lave zonen. Og vi gemmer op der. Der er så overhovedet timer. Spoiler alert. Gemme sig en busk. Spoiler alert. Retail Road, det er bare det hele, der bare omdækker sådan en zone. Det er det, der står på en zone, der er her. Nej, okay, jeg blev den sidste, eller den næste. Så, måske lidt rip. Han bare så kastet ned i jorden, når han hopper, og bare flyver, og så bare dø, full damage. Turns off. What the fuck? Yeah. Okay. Look to the beginning of the other. Can you back him in? Campbell! Se, der er faktisk et par stykker, der sidder lige med den. Se, den der sidder lige med den, den sidder lige med den. Altså, nogle af dem sidder sådan lige med den. Folk siger, jeg siger monster. Jeg siger monster. Fedt. My weapons. Vi har en. Thank you.